thought the world looked different. Let the poet speak, I said, and words began to dance. The sun itself answered me. Time, but time is music. Oh, stay with me. My heart is full of colors. Oh, chain me to your universe and paint me weedless like olive. Once my hands were full of magic, but you're in constant movement like a swarm of butterflies. Now I broke the code and the magic is gone. Back again, fading is the tale we once created out of the blue. And now there's nothing left but solitude. Tak skal du have, Emma. Ja, men jeg hedder som sagt Emma Gaffron. Jeg er musiker og sangskriver, som I nok kunne høre. Og det er faktisk min første gang her til Ignite. Så jeg har ikke lavet sådan et fint PowerPoint-show, men
der er et billede her. Og de næste 5 minutter vil jeg gerne bruge på at snakke lidt om mit forhold til musik. Og så vil jeg gøre lidt reklame for et nyt projekt, jeg har startet, som hedder Refleksion. Og det er sådan, at musik altid for mig har været et frirum. Et sted, jeg kunne flytte hen, når hverdagen blev lidt for trist og grå. Men jeg har også altid haft sådan en indre filosof, som har fået lov til at udfolde sig gennem mine sange. Og for nylig så kom den her indre filosof og gav mig en ny idé til, hvordan man kan holde en koncert. Og det er så det projekt, jeg har valgt at kalde for Refleksion. Og refleksion går kort sagt ud på, at man har en koncert, blandet med en anden form for kunst. Det kan fx være en forfatter eller en digter, der kommer og læser højt. Det kan være en billedkunstner, der laver en udstilling samtidig med. Og de her kunstnere vil så indimellem præsentere dem selv og deres værker. Og så til slut, så vil der være en diskussion om noget, som de her kunstnere undrer sig over. Og det kan være alt fra, hvorfor der er lang kø i Netto, til hvorfor findes kærlighed overhovedet. Og det er så meningen, at de her kunstnere sammen med publikum kan have en diskussion om det. Men der skal jo lidt mod til fra publikums side at sådan give sin mening til kende foran vildt fremmede mennesker og kunstnere, som man måske respekterer rigtig højt. Men det er der sørget for, fordi rummet vil være indrettet som en dagligstue. Så der vil være lænestole og sofaer og tæpper. Og der vil sågar også være et lille glas vin til den mere generte type. Så det er det, Refleksion går ud på. Og det skal sige, at jeg har allerede holdt et arrangement med Refleksion. Jeg har desværre ikke nogen billeder med, det skulle jeg måske have med. Men det gik i hvert fald rigtig godt. Men nu sidder jeg sikkert og tænker, hvad skal vi bruge det her til? Fordi det er jo ikke fordi, at vi bygger en skole her, eller nu gør vi sådan så, at alle lige pludselig får mere i løn. Det er ikke så konkret. Men jeg har bare tænkt meget over, at i vores samfund i dag, så den måde, vi lærer hinanden at kende på, er som regel meget overfladisk. Hvad er det for nogle ting, vi får at vide om hinanden? Jamen, det gennem Facebook for eksempel, at ham og hende, de er et forhold nu, eller så har jeg købt de der sko det der sted. Og det er faktisk også det, vi får at vide om de kunstnere, der er i vores samfund. Men ærligt talt, jeg gider ikke vide, hvor Medina har købt sit tøj. Jeg vil meget hellere sige, hey Medina, hvad undrer du dig egentlig over at have og tør du at reflektere med dit publikum? Ja. Og endeligt vil jeg bare lige fortælle lidt om, hvad jeg snakkede om til refleksion. Jeg havde nemlig det spørgsmål til publikum, hvem er det egentlig, der ejer kunst? Og umiddelbart vil man jo sige, at det er vel kunstneren selv, eller også er det ham, der har betalt for det, selvfølgelig. Og ja, det er mig, der har de juridiske rettigheder på mine numre, men på et helt andet plan, så opfatter jeg mig selv som den, der åbner døren for, at musikken kan komme ud i rummet. Og lige så snart det er herude, så er det ikke længere kun mit, men det er også jeres. Det vil sige, at den sang, jeg lige spillede, den er lige så meget jeres, som det er min sang. Og med det mener jeg, at når det kommer herud, så bliver det en del af jeres virkelighed og de ting, som I opfatter. Fordi det er jo kun med jeres sanser, at I kan mærke, hvordan det føles. Og hvis jeg skal gøre lidt mere konkret, fordi det lyder lidt abstrakt, men I kender garanteret alle sammen det her med at lytte til en sang, der måske handler om ulykkelig kærlighed. Men for jer betyder det noget andet, måske fordi at I på det tidspunkt, I hørte den, var meget lykkelig forelsket. Og så er I en helt anden sindsstemning, og derfor er der ikke nogen, der kan bestemme, hvad sangen reelt handler om. Det er kun os selv, der kan bestemme det. Og jeg ser det lidt som sådan et fordøjelsessystem, at det er ligesom den kylling, vi indtager, at på et tidspunkt har den vel ejet sit eget kød og blod, men lige snart vi får det ind, så bliver det vel en del af vores celler. Yes, og til slut vil jeg bare sige, at det var så en lille forsmag på, hvordan refleksion kan være. Nu har jeg snakket lidt og spillet lidt, og resten er faktisk op til jer og jeres mod og jeres nysgerrighed. Så ja, jeg vil gerne sige tak for jeres opmærksomhed. Ej, det passer.